I nat gik mit liv i to. Når man må se det, som man har elsket højere end alt andet. Når man må se det blive besmudset af en ny ungdom, så bliver man gammel. Gertrud, at vi skulle mødes på den måde, det havde jeg ikke tænkt mig. Men ingenting bliver, som man har tænkt sig det. Hvordan havde du da tænkt dig det, Gabriel?